Hej. Vi er nu nået til et kapitel i matematikbogen, der hedder Størrelsesforhold. Denne her video, den kan være en hjælp til at komme lidt ind i, hvad er størrelsesforhold egentlig. I den her video, der kan du lære, hvordan man kan skrive det, vi kalder størrelsesforhold. Du kan lære, hvad størrelsesforhold for eksempel kan bruges til uden for matematikbogen. Og du kan lære betydningen af ordet størrelsesforhold. Og jeg springer direkte ned til den sidste her. Hvad betyder ordet størrelsesforhold egentlig? Jo, der vil jeg gerne læse denne her sætning. Størrelsesforhold handler om, hvor stor en størrelse er i forhold til en anden. Det er lige præcis de her ord i forhold til, som man skal lægge rigtig godt mærke til. For når vi taler om størrelsesforhold, så taler vi om en tings størrelse i forhold til en anden tings størrelse. Det kan for eksempel være, at vi kigger på højden af en elefant i forhold til højden af en giraf. Lad os se nærmere på et eksempel. På billedet er der to larver, hvor den ene larve tydeligvis er større end den anden. Den store larve siger til den lille larve, jeg er 3 cm, og du er 1 cm. Jeg er 3 gange så lang som dig, så størrelsesforholdet er 3 til 1. Så har vi set på forholdet mellem den store og den lille larve, og vi har set det fra den store larves vinkel af. Den har vi sagt først. Vi kan også altid vende det om og se på, hvor stor er den lille larve i forhold til den store larve. Her ser vi det fra den lille larves vinkel af. Så siger den lille larve, jeg er 1 cm, og du er 3 cm lang, så jeg er 1/3 så lang som dig, så størrelsesforholdet er 1 til 3. Vi kan altid vende det om, fra hvilken side ser vi forholdet fra, og det gør en forskel på, hvordan det skal skrives. Lad os se på, hvordan vi skriver det i matematik. Vi kan for eksempel skrive størrelsesforholdet som en brøk. Og en brøk består jo af en tæller, som står i toppen, og en nævner, som står for neden. Den størrelse, vi siger først, den skal stå som tæller i brøken. Og den størrelse, vi siger sidst, den skal stå som nævner i brøken. Lad os prøve at se, om vi kan skrive det som en brøk, eksemplet med larverne. Hvis vi ser det fra den store larves vinkel af, så sagde den, jeg er 3 cm, og du er 1 cm. Så størrelsesforholdet er 3 til 1. Den størrelse, vi siger først, det er den store larves. Så det var 3, den skal stå på tælleren. Og den størrelse, vi siger sidst, det var den lille larves størrelse, nemlig 1, og den skal stå på nævneren. Hvis vi vender det om og ser forholdet mellem de to larver fra den lille larves øjne af, så sagde den lille larve, jeg er 1 cm, og du er 3 cm. Så størrelsesforholdet er 1 til 3. Den første størrelse, vi siger, den skal stå som tæller i brøken, og det var 1. Og den anden størrelse, vi siger, den skal stå som nævner i brøken, og det var 3. Så sådan kan vi skrive brøker, eller sådan kan vi skrive et størrelsesforhold som en brøk. Nu skal vi se lidt nærmere på, hvad størrelsesforhold kan bruges til. Vi bruger det mest til 2 ting. Den ene ting er at gøre ting større, end de er i virkeligheden. Et eksempel på det kan være en statue som denne her. Den hedder Frihedsgudinden og står i USA og er meget kendt. Frihedsgudinden ligner en kvinde, men er mange gange større, end en kvinde ville være i virkeligheden. Hvis der stod et menneske ved siden af, ville mennesket være cirka så lille, så vi kan altså godt se, at statuen er meget stor i forhold til det lille menneske. Vi kan sige, at en statue ofte er forstørret
i forhold til virkeligheden. Og at forstørre noget, det er lige præcis en af de 2 ting, vi kan bruge et størrelsesforhold til. Den anden ting, størrelsesforhold kan bruges til, er at gøre ting mindre, end de er i virkeligheden. Et godt eksempel på det er kort, for eksempel et Danmarkskort. Vi ved godt, at det kan være rart at kende den præcise afstand fra for eksempel Randers til Aalborg, men det kan vi jo ikke tegne ned på et papir, for det er meget større end papiret er. Derfor, hvis vi laver kortet i det rigtige forhold, i et præcist størrelsesforhold, så kan vi regne afstanden ud. Det her kort, det er lavet i størrelsesforholdet 1 til 10.000. Det betyder, at 1 cm på kortet er 10.000 cm i virkeligheden. Så hvis vi måler afstanden fra Randers til Aalborg i centimeter på kortet, så kan vi gange det med 10.000, og så kender vi afstanden i virkeligheden. Så det kan vi bruge størrelsesforhold til. Vi kan sige, at på kort er lande formindsket, og før var statuer forstørret. Så vi kan bruge størrelsesforhold til at gøre ting mindre, end de er i virkeligheden, eller vi kan bruge det til at gøre det større. Det var en hel masse om størrelsesforhold, og det er nu blevet tid til, at du skal svare på spørgeskemaet, der passer til denne her video. Men husk, at du kan se videoen igen og igen og pause undervejs, hvis du har brug for det. Rigtig god fornøjelse.